En effektfuld trompette med 7 effekter, som eksploderer i sølvbuket med crackling. 4 stykker, og det er kun til 100 kroner. Værsgo til mesteren derovre. Super batteri. Batteriet her var vores første, og det var et stykke nummer 1 med 7 effektfulde trompetter, som I kan se. 4 stykker til 100 kroner. Den næste, det er en fontæne, og den har 350 gram stjernefontæne, en sølvflamme med blå, røde og grønne stjerner, og så spiser løjer. Her er der vores andet indlæg, et stykke til 60 kroner. Vores anden indlæg, nummer 2 her, fontæne med 20, og vi ser, der kommer lidt ekstra i. Og husk på, når vi nu er færdige med vores indlæg her, så har fyrværkeriet derovre. Det er overraskende. Fontæne, et stykke. Ja, 60 kroner. Og det næste, det er en pumperør. Pumperør med 5 kraftige skud, med masser af farver og en sølvhale. Et stykke 40 kroner. 4 stykker 100. Her var det bomberør, 5 kraftige skud i forskellige farver, som I kan se. Et stykke 40 kroner, 4 stykker 100. Det næste, vi skal have gang i, det er en raket, 4 tommer. Og det er kugler, der opskydes i rigtig stor højde. Og så skal den helst i en kæmpeflot stor palme med et smukt lys hen over himlen. Et stykke 100 kroner. Værsgo. Så skal vi over til en ny batteri, og her er det, vi kalder en stykke nummer 2, altså en lidt større udgang end den, vi så som nummer 1. Og her har vi 2 til en kanonpris, 25 skud i et batteri, rør med grøn og forskellige farver. 120 kroner.
Og så kommer jeg vist til at sige et stykke 120 kroner. Det passer jo ikke. 2 stykke 120. Det næste, vi skal have gang i, det er en, der skal være en uddør, en stykke svømbatteri, stjerneformat med 15 barbeller, der opfyldes som krystallimum guldregn. Og her er prisen et stykke, og det skulle være klar om et øjeblik. 150 kroner. Så skal vi over til vores 20. Og her skal vi have gang i en grøn kæmpe raket. En raketter. 3 forskellige effekter. Og her er der en pakke til 250. Så værsgo derop. Her var der en pakke med 3 forskellige effekter, og som sagt til 150 kroner. Det næste det er nummer 8, og det er stykke nummer 3. Og det skulle være en vanvittig, flot 61 skuds batterier med palmer og alt muligt i guld. Her er prisen 235 kroner. Ja, og jeg er der, der skulle ned heroppe, og lige ramt bag men skidt, det går nok. Det var vare nummer 23 og stykke 3, og det var batteri på jeres selv derude, hvor der står et batteri og 235 kroner, og det skulle han passe lige her til at stå her. Så skal han er med derovre, han er hurtig på fingrene. Nummer 9, så skulle der være Inferno, en gigant Inferno, en kæmpe raket, så lad os se. Med meget fascinerende guldspyder. Et stykke, 100 kroner. Vare nummer 48. Her har jeg lige på 100 kroner. Men det var nummer 9. Inferno gigant og kæmpe raket. Og det så vi så her, hvor højt den går op. Så har vi, inden vi skal over og se, hvad fyrværkerimester han har bydet på i år, det sidste indslag, et batteri, styks nummer 10, vildt og voldsomt batteri, der affyrer 100 skud med forskellige bomber i et hav af farver. Og her har vi vare nummer 30, og I nu kigger på jeres. Og prisen, det kan I se, det er 350 kroner. Værsgo derovre, og den kommer her.
Indslag nummer 10, batteri stykke 10, var nummer 30, og som sagt 100 skud, og 350 kroner. Og så var det, jeg sagde, da vi startede, gå aldrig tilbage til en fuser. Så husk det, men om et øjeblik, så viser de et indslag fra fyrværkerimesteren selv. Og det bagefter, så er I velkommen til at komme indenfor. Der skal også være en bagøl til jer, der har lyst til det. Så når I er klar derovre, så får jeg lige en besked. Ja. Den sidste her vil jeg ikke lige nævne prisen på, men I kan lige selv tage en snak med fyrværkerivesteren.